verdenskrig var Ryslinge Højskole besat af tyskerne. Altså, det var hele Danmark jo selvfølgelig, men Ryslinge Højskole var ligesom dobbelt besat. For kort tid efter 9. april, der kom en gruppe tyske soldater og krævede en del af højskolen som kaserne. Det er klart, at højskoleforstanderen protesterede. Man kan jo ikke drive skole dør om dør med soldater. Hvilket værnemagtens kommandant ikke forstod. For det var der jo som værnemagt for at værne om danskerne. Men selvfølgelig, hvis det var holdningen, så kunne de jo lige så godt tage hele skolen. Og det gjorde de så. Højskoleforstanderen og hans familie blev boende i deres lejlighed. Og hver morgen, når højskoleforstanderen havde gået sin morgentur og kom tilbage ind igennem gården, så mødte han kommandanten. Og de hilste afmålt på hinanden med et nik. Høfligt, for som højskoleforstanderen sagde til folk nede i byen, man er vel et ordentligt menneske. Men ikke hjerteligt, for som folk sagde nede i byen, højskoleforstanderen er jo et ordentligt menneske.